Ja, men kom ind. Find jeres plads. Og lad os komme i gang med et eksempel. Ja. Stilheden breder sig. Godt. Jeg har en bjælke, hvor jeg faktisk godt vil prøve at finde ud af, hvad den kan klare i forskydning. Jeg laver den med nogle materialer. Karakteristisk trykstyrke på 20 megapascal. Det ved vi godt, det giver en regningsmæssig styrke på 20 divideret med partialkoefficienten, som er 1,45, og det bliver lige med 13,8 megapascal. Armeringen, det var styrke 550, så var det, vi fik en regningsmæssig styrke på 550, divideret med 1,2, og det var lige med 458 megapascal. Og det tværsnit, jeg regner på, det er det, jeg har haft fat i et par gange før. Jeg har tre armeringsstænger liggende i bunden, to op i toppen, og det er alt sammen noget ØT. Jeg har en bøjle, der kører rundt her. Den er den Ø5 per 120. Ø5 per 120 betyder, at den har en diameter på 5 mm. Det betyder, at den ligger med 120 mm afstand. Målene på det her. Selve bjælken er 170 mm høj. Centrum til centrum i de to armeringslag er 110. Fra bunden til centrum i trækarmeringen er der 55, og deroppe er der så de 25. Bjælken er de 120 bred. Jeg skulle måske sige, at det her er eksempel 1-7, vi er i gang med. Man kan altid downloade det. Hvis jeg vil finde bæreevnen, jamen så er det nemmeste, jeg kan gøre, det at finde ud af, hvornår går den i stykker med bøjlerne? Hvornår går de der skrå trykstrænger i stykker? Hvornår svigter vederlaget? Og jeg regner med, at jeg har et vederlag, at den rager et stykke ind over vederlaget, som er 100 millimeter. Ja. Så er det sådan set bare at tage fat fra en ende af. Fat fra en ende af. Vi kører dertil. Hov, hov. Og den der lidt længere op, tak. Fordi jeg kan jo starte med at regne ud, hvad bøjlerne kan klare. Fordi jeg har et udtryk herovre. Det var lige med noget med sæt. Det vil med noget andet. C. Sæt har jeg før beregnet. Jeg har før regnet ud, at toppen, højden af en plads i trykzonen var 65 mm. Så derfor ved jeg, at sæt er lige med de 107,4 mm. Det ved jeg fra de tidligere beregninger. Det er nogle af de tidligere eksempler, et eller andet. Så det gentager jeg ikke. Det er en, hvor vi forestiller os, den har jeg enten fået opgivet, eller den har jeg tidligere regnet ud. Så z gange cotangens theta. Jamen, z var 107,4. Cotangens theta. Ja, den kan jo være alt imellem 1 og 2,5. Nu foretager jeg et valg. I kunne sige, at jeg foretager et gæt. Jeg er en stor tilhænger af at gætte på, at det er nok bøjlerne, der betyder mest.
Hvor ved jeg fra, om jeg har ret i det? Svaret er, det ved jeg heller ikke. Det finder jeg ud af. Så vi ganger med 2,5 her. Bøjleafstanden, havde vi sagt, den var 120 mm. Og så skal vi gange med arealet af de her bøjler. Det var 5 mm bøjler. Sådan en stang har et areal pi gange det halve diameter i anden. Ja, men vi har jo en i hver side til at hive op, så vi skal lige gange den med 2. Og så gange vi med regns flydespænden på 458. Og så får vi 30,2 gange 10 i tredje newton, eller 30,2 kilonewton. Det her er ikke bæreevnen. Det her er det tidspunkt, hvor bøjlerne går i stykker. Ja. Så har jeg mere, jeg skal have beregnet, nemlig. Ja, vi kunne selvfølgelig også have taget sagt, burde jeg ikke tjekke dem her? Jo, det burde jeg gøre. Skal vi ikke sige, det har jeg gjort, og jeg har fundet ud af, at begge to er opfyldt. Så går vi videre til den her. V, R, D, C. Den er lige med. Ja. Den er lige med den her. Ny V. Effektivitetsfaktor, som er givet om 0,7 minus karakteristisk trykstyrke divideret med 200. Karakteristisk trykstyrke er 20. 20 divideret med 200 er 0,1. Det der bliver 0,6. Minus 20 divideret med 200 gange FCD 13,8. Gange bredden af bjælken, det er 120, og så gange med Z, den havde vi oplyst til 107,4, og så havde vi skal gange med denne her kotangens theta, 2,5, og divideret med 1 plus 2,5 i anden, og det får vi så til at være 23,8 gange 10 i tredje newton, eller 23,8 kilonewton. Det er det, hvad betonen kan bære, når vi nu går ned under 2,5, under kotangens theta, lige med 2,5. Lad mig lige spørge her i rummet. Hvor mange ved præcis, hvad kotangens theta er? Okay, hvor mange ved det ikke? Fint, folk var ikke døde. Kotangens theta er simpelthen cosinus divideret med sinus. Det er, jeg kunne sige, det er udtryk for, den her hælder med theta, hvis vi går en ned, så går vi kotangens theta ud til siden. Så en på en, kotangens theta lige med en, så er den gået sådan ned, kotangens theta, så er den gået sådan ned, en ned, 2,5 ud. Og grunden til, at vi hele tiden bruger kotangens theta, det er, at vi kan vælge den frit imellem 1 og 2,5, og den indgår i formlerne. Jamen, så er det den, vi vælger. Det var de to. Så har jeg lige den sidste. Nemlig denne her. Og her er det, at vi har lidt, jeg vil ikke kalde det et problem, men vi har den med, hvad nu med denne her kraft? Det er noget med trækomændingsareal gange flydespænding, eller den maksimale spænding. Nu har jeg regnet med, at den her bjælke, den kun lige er understøttet på 100 mm.
Så lad os prøve at se, hvad kraft kan jeg have i armeringsjern lige der i kanten af vederlaget. Der er det, jeg skal bruge min forankringslængde. En basisforankringslængde. Og prøv det før pausen. Sig trykstyrke 20, armeringsstyrke 550, så skal baseforankringslængden være 56 gange diameteren. 56 gange diameteren, som var 10, 560 mm. Det er da i hvert fald meget højere end de 100, vi har. Se, det betyder, at sigma S max er nødt til at være lige med flydespændingen. Det var de 458 gange de 100 mm, der rager ind over vederlaget, minus de 560. Og det bliver ikke ret meget. Jeg tror, jeg har fået det til. 5,6 er vi det der. 20% mere. 12, 13. 81 megapascal. Ja. Så er jeg ved at være klar til at regne ud. Hov. Hvad kraft jeg kan have i den langsgående fra det, ja, på grund af forankringen i det langsgående jern. Og det er nummer 2 gange spændingen, vi kunne komme op på. Det er jo de 81 gange armeringsarealet. Trækarmeringen, jamen jeg har 3 stænger, og de havde tværsnit 10 halve, og vi skal så dividere det med kutterens teser på 2,5. Og 20%. Det bliver 14,2 gange 10 tredje newton, eller 14,2 kilonewton. Hvad har jeg så fundet her? Jeg har fundet, at hvis det er længdearmering, der begrænser det, 14,2. Hvis det er trykstrengeren, 23,8. Og hvis det er bøjlerne, 30,2 kilonewton. Men bæven er den laveste af dem alle. 14,2 kilonewton. Det er bæreevnen med kutterens tese lige med 2,5. Er det her så godt nok? Ja, yeah. Det kommer an på, hvad jeg har brug for. Hvis jeg nu havde brug for at overføre en forskydende kraft på 10 kN, så er det her i orden. Hvis jeg havde brug for at overføre en på 15 kilonewton, så er det ikke i orden. Fordi hvis jeg har brug for at overføre 15 kilonewton, og jeg kun med denne beregning kun kan overføre 14, så er bæven ikke vist at være i orden. Okay, hvad gør vi så? Hvad er det, jeg altid siger, vi gør, når vi regner os frem til en for lav bæreevne? Nogen, der kan huske noget? Hvad plejer jeg at sige, man så skal gøre? Hvad vil du gøre? Det er korrekt. Man kunne lægge noget ekstra armering i. Det kunne godt være det billigste. Vi kunne også gøre noget andet.
Fordi nu sagde jeg jo, at hvilket som helst valg af kosangens teta er i orden. Nu har jeg valgt 2,5, og der havner jeg i det her. Hvis jeg havde valgt kosangens teta lige 2 eller 1,25, så havde jeg fået noget andet. Hvis jeg havde valgt kosangens teta ikke til 2,5, men til 1,25, så havde det her tal ændret sig til 28,4. Hvad så med de to andre tal? Ja, de var faldet. Det vil sige, det her er faktisk noget, hvor man står i en situation, og igen gør, som vores veninde foreslår, læg noget mere armering i. Bestemt et ingeniørmæssigt udmærket forslag. Det vil løse problemet, kan jeg hilse at sige. Den anden mulighed er, fedt lidt rundt i det her kosangens teta. Prøv at sætte det lidt lavere. Altså, skulle vi op fra 14 til 15? Så kunne det godt være, at jeg kunne nøjes med at sætte kosangens teta lige med 2. Så er det i den 25%. Kosangens teta lige med 2 i stedet for 2,5. Jamen, den her, den vil falde en 20%, og den her kan jeg ikke helt se, hvad den falder. Men den falder ind til 20% også. Jamen, hvilken værdi af kosangens teta skulle man bruge? Jamen, jeg vil sige her, bare den ligger mellem 1 og 2,5, så er det på den sikre side. Bare bæven bliver stor nok, så er det i orden. Hvad gør man så, hvis man ikke kan gøre nogen af valgene? Følger vores venindes råd. Læg noget mere armering i. Nu har I sådan taget det som det sidste. Sidste mulighed. Det kommer jo an på, hvor travlt har man, hvor mange af de her bjælker skal man lave. Hvis det kun er en enkelt, så kan det godt være, at det hurtigste er bare at lægge en stang ekstra i. Jeg havde engang en industrikunde, hvor jeg arbejdede faktisk flere år for at optimere nogle bjælker i den der længde. Til sidst, og vi lavede forsøg, og vi lavede meget, og til sidst sagde jeg til ham, det var ikke, fordi jeg ikke synes det var sjovt, og han gav også godt honorar, men hvad. Om ikke det var billigt, bare lægge noget mere armering i. Sagde han. Det år havde han lige bestilt 80.000 af de bjælker. Okay, fint nok. Det var det, jeg fandt ud af. Det år, der lå mine bjælker i hver fjerde parcelhus i Danmark. Okay, så kunne jeg godt se meningen i at tygge videre på det. Men det er jo, hvad vi gør som ingeniører. Nogle gange regner vi finere på det for at få mere bæren ud af det. Nogle gange lægger vi lidt mere armering i. Det kommer an på situationen. Ja. Det der minder meget om eksempel 1.7. Jeg tror, der var et enkelt tal, jeg ændrede. Nederlagsdybden. Men ellers, kig eksempel 1.7, så kan I se eksempel 1.8, der har jeg prøvet at ændre på kosangens teta. Og altså, laver man et andet valg på kosangens teta, der for eksempel er 20% anderledes, så flytter det hver af de tre værdier ind til 20%. Nogle af dem vil det flytte op, nogle vil det flytte ned. Ja. Et spørgsmål her. Godt. Vi tager lige gennemlogningen. Der var en, der sagde, at der er mange emner i dag. Ja, det er der jo. Men hvis I kiggede, hvis I nu husker, for eksempel her, hvis vi havde sådan en buet revn, der kørte ned der, så var bæven et eller andet med en maksimal forskydningsspænding, gange højden, gange bredden. Godt. Hvad så? Så hvis det ikke er en bjælke, hvor vi kan få en revne ned her. Hvad nu, hvis det er en plade? Jamen, så vil vi lægge en last på og sætte pres på. Så får vi faktisk presset sådan en kegle ud her. Og den breder sig ikke bare på den her led, den breder sig også på den anden led. Så det er sådan en, der er måske så en cirkel i den her størrelse på den ene side, og det er en cirkel på den her størrelse på den anden side.
Men den her linje her, den ligner faktisk meget denne her linje. Vi har bare lige vendt bunden i vejret på den. Det her det er fra noget, hvor vi har sat last på, og vi har haft understøttet herude, og på undersiden kan man se et helt bunke revner. Når det går galt, skærer man pladen igennem, jamen, så ser man sådan et revneforløb her. Det ligner noget af det, vi har set i bjælker. Det er lidt svært at lave forsøg med den slags. Derfor har jeg stjålet noget fra nogle tjekker. Der laves en opstilling, trækker ned her, har en ramme ovenpå. Og når det begyndte at gå galt, jamen så begyndte det virkelig at se sådan der ud. Men ellers, det er et rigtig luset brud, fordi de her revner her, de ligger inde i betonen. Vi kan ikke se dem. Så hvis det er en bjælke, jamen så får vi revner her, vi kan se. Hvis det er en plade, hvor vi er for gennemlukning, så kan vi ikke se revnerne. Fordi vi kan jo ikke komme til at kigge fra siden af. Og så i sidst, så ser det sådan der ud. Det er sjældent, vi kommer ud for det, men jeg har da været på et enkelt projekt, hvor vi havde det. Storbælt. Det her er faktisk gennemlukningsbrud. Det er nede i bunden af Vestbroen af hul. Det her nede i bunden. Kørebanerne er heroppe. Hvad var det for en gennemlukning der? Det var en østeuropæisk coaster, hvor styrmanden havde drukket alt for meget. Og så kom ud, sejlet ud fra Svendborg, der var han fin vågen også, da han pejlede sig op langs Langelands kyst. Og så var han faldt snorkende i søvn, og coasteren fortsat lige indtil den mødte Storebæltsbroen. Og der bankede så styrehuset op igennem, og han overlevede ikke. Det gjorde styrehuset heller ikke, men altså, det I ser her, det der lys, det er dagslys igennem. Det er simpelthen banket op igennem. Det er sjældent, det kommer dertil. Hvordan regner vi så på det? Ja. I virkeligheden. Så hvis det var... Hvis det her havde været en bjælke, så havde vi måske sagt, nå, så får vi en revne ned her, og så er vores V, det er lige med et eller andet med tag gange, bredden gange, sæt, som var afstanden imellem centrum i en plastisk trykzone og trækarmeringen. Men når vi nu har en plade her, og vi får lavet den her gennemlokning, så er hullet i den her, så har vi en last på den her størrelse, og så presser vi faktisk en stor kegle ud. Så på den ene side, der hvor vi sætter lasten på, der er det sådan et lille lastareal. På den anden side, der er det sådan et stort område, der bliver presset ud. Så derfor så tager vi stadigvæk og siger noget med højden op her, men omkredsen kører altså herude. Så hvis det der stykke er det, og vi går ud under en på to, altså to ud og en op, jamen så er det ud. Så når vi kigger på omkredsen, så er det altså to gange ude. Da vi regnede på bjælkerne, så sagde vi, at kutsangens tese kan godt være lige med 2,5, hvis det ikke er afkortet. Med gennemlokning, der har vi altså holdt os til kun at gå op til 2. Men altså, der ligger jo noget armering her, der kan fordele det ud. Og måske er det kortet af, måske er det ikke kortet af. Det er jo meget almindeligt, at man lægger lige lidt ekstra armering i en plade lige over søjlen. Og det går så ikke hele vejen igennem. Derfor har vi sagt kun kutsangens tese lige med 2. Men det gør altså, at omkredsen meget hurtigt bliver meget stor. Det her, det er den nemme. En cirkulær søjle. Der går man så 2D ud, jamen så er det også en cirkel. Hvis vi nu havde haft en kvadratisk søjle, så går vi stadigvæk 2D ud. Og så må vi prøve at regne ud, hvad er den her omkreds. Det er lidt mere kompliceret. Og en T-formet søjle, det er heldigvis sjældent, vi kommer ud for det. Men så ser omkredsen sådan ud. Vi siger, længden af omkredsen der, kontrolperimeteren, kalder vi U1. Og så regner vi sådan set vores forskydning ud.
som lasten divideret med U1, og ikke divideret med Z, men divideret med D. Så kan man sige, hvorfor det? Nu er der ikke nogen konsistens i det. Nej, ikke helt. Men vi er stadigvæk i vores empiriske formel. Jeg vil sige, at det her udtryk, det ligner jo til forveksling. Det er det. Det, der er anderledes, er, at vi har stadigvæk en maksimum grænse for tau, som vi altid har haft det, nemlig denne her. Men bemærk, lige før pausen, der havde vi bare den her værdi. Nu ganger du lige med 0,5. Det er sådan, det er ikke fordi betonen kun er halvt så stærk her, men altså, det er igen et spørgsmål, vi har sammenlignet med en masse forsøg. Og nu bruger vi forresten D, det er i stedet for Z, så skal den her nok være lidt mindre, og vi sammenligner med forsøg at finde ud af, at det er på den sikre side at sætte den til 0,5. Igen, det er det vidunderligt ved empiri. Vi prøver at lade empirien give lidt mening, men altså i den sidste ende, så er der altså en eller flere faktorer, som man har fundet frem til ved at sammenligne med masser af forsøg. Og så har vi noget, vi kan regne på. Igen, det er ikke fordi, vi ikke kan regne finere på det, men så bliver livet besværligt, for at sige det mildt. Ja. Ja, ups. Det her, det er uden forskydningsarmering. Det er langt det mest almindelige. Så kan man sige, hvorfor sætter man så ikke bøjler i en plade? Vi kunne have nogle bøjler her, så kunne vi nu have noget armering, der lå på den anden led. Og så er det, det begynder, at man pludselig finder ud af, at det begynder at blive meget besværligt at sætte de der bøjler. Fordi typisk vil man starte med at have armeringsnettet, og så skal man prøve at få de der bøjler på, og man skal have et armeringsnet i toppen. Lad os sige sådan, det her det er muligt, men man gør det altså kun, hvis man er tvunget til det. Ja, og er man tvunget til det, så har vi nogle formler her. Ja, godt. Nu har vi ikke kosinus og indblandet her. Hvad gør vi så her, hvis vi nu har en situation? Jeg skal nok prøve at tegne så højt, så alle kan se det. Så en situation her har vi en plade, og vi har en stor last. Vi skulle gerne have en søjlelast, der var rigtig stor, og vi kunne lave noget med gennemlokning, gå ud under den der theta, ikke? Hvor den er to ud og en op, og vi har en kontrolperimeter her. Og bæven er for lille. Hvad gør vi? Hvad gør vi? Vi prøver lige at kigge. Fordi det første, man kunne sige her, var, vi har faktisk et led her, som er noget med armeringsgraden. Vi kunne følge vores venindes råd, læg noget mere armering i. Jep, det var ofte hjælp. Og det er bare armeringen, der kører på den ene og den anden led. Hvis vi har forskellige de to retninger, så ganger vi dem sammen og tager kvadratråden. Vi kunne putte forskydningsarmering i. Det hjælper rigtig meget, men det er også rigtig besværligt. Og så har vi en anden mulighed. Den er lidt hyppigere brugt, fordi man kan sige sådan, hvad nu? Kunne jeg ikke bare lave pladen tykkere? Fordi så, det var pladen tykkere. Så er det jo klart, at både den kommer længere ud, min kontrolperimeter bliver større. Jeg har også en større højde. Så det er jo rigtig godt. Ja.
Hvordan siger man så til arkitekten, pladen skal være 20 cm tykkere, for at den ikke laver gennemlokning, så du skal regne med 20 cm ekstra etagehøjde på alle etager. Han vil ikke synes godt om det, det synes vi sådan set heller ikke. Så derfor, det man gør, er, at man laver bare pladen tykkere i et lille område. Fordi så har vi stadigvæk en mulighed for det her brud. Så skal vi lige tjekke, hvad så, hvis vi alternativt havde et brud, der kørte ud her. Der har vi så en anden højde, og der har vi en anden omkreds. Men den er blevet større. I kunne sige, det svarer faktisk nærmest til, hvis man har noget, der er ved at mase sig igennem, så laver man et mellemlæg. Man lægger noget til at fordele med her. Så det er sådan set, hvad man kan gøre. Det derovre er forholdsvis populært, fordi det kræver bare, at man lige har noget ekstra beton omkring toppen af søjlen. Vi kan køre med en samtykkelsesplade, vi kan køre med en samme størrelse søjler, og hvis det er noget med nedhængt loft, så er der ingen, der ser det her. Ventilationsfolk kan også komme til. Ja, godt. Så har jeg vist lige to eksempler. Ikke eksempler af den type, men noget, hvor man har været inde og gøre noget. Der var DR-byen. Der var sgu meget, der gik galt med DR-byen. De havde valgt at lave nogle super lette betondæk ved at indsøge sådan nogle i og for sig huleballoner. Og det var også fint. Så viste det sig bare, at de havde altså regnet forkert på, hvad kræfter kan man overføre. Hvad kræfter kan man overføre her, uden at få gennemlokning? Og så var det sådan, okay, og hvad gør vi ved det? Jamen, vi tager for eksempel og spænder sådan en ekstra krav på, så vi får fortykningen her. På den måde redder de så bagen de fleste steder. Når vi kommer længere hen i kurset, så kommer min kollega Lind og giver jer nogle forelæsninger. Han har været i COVID, og sidst jeg viste ham det her, så sagde han, jamen det var da pudsigt, det var ham, der havde designet den forstærkning. Så er der en anden. Det var ikke alle steder, de kunne komme til det her, men så måtte de gøre det andet. Nemlig at sætte forskydningsarmering i, efter konstruktionen er støbt. Det er ikke nemt. Men det, man så kan gøre der, det er så at bore nogle anker i, eller nogle bolte, der kører på tværs her igen. Og jeg ved, det gjorde de så nogle af stederne, hvor det var så fyldt, de ikke kunne komme til. Men nu er det selvfølgelig vintersæsonen. Er der nogen af jer, der cykler hjem langs Lyngbyvejen? Godt. Nu ved jeg godt, det er umådeligt nørdet. Men den her bro kender I, fordi den cykler i under. Der var altså problemer med, at den var simpelthen ved at styrte sammen. Vi var ved at have et gennemlokningsbrud her. Jeg kan sige sådan til, den der pæne konstruktion, der var simpelthen på vej ned. Og man fandt ud af det, fordi da man inspicerede, og man bankede på betonen, så fandt man ud af, at den lød. Den lød da sært hul her. Og lad os lige få pat i noget målgrej og så videre. Og så det der brud med de skruerevne. Der var ikke en skid at se på overfladen. Men man kunne altså høre, når man bankede, at der var et eller andet galt herinde. Og så inspicerer man, så finder man ud af, jamen den er altså i fuld gang med at udvikle de her skruerevner. Der er jo forskellige muligheder. Det ene er, spær Lyngbyvejen. Riv Tuborgvejen ned. Byg en ny. Luk den op 5 år senere, eller hvor lang tid tager det. Det var den, de brugte. Og den kan I se, fordi de har simpelthen været i gang med at bore op igennem her. Broen er hul, men der er altså sådan en god tyk bund. Og der har man så boret op igennem, man har sat nogle bolde i den her tykkelse igennem. Stopper lige under den, så kan I kigge op, I kan se dem.
Det var den der model. Kunne de have gjort det anderledes? Ja, de kunne have støbt pladen tykkere. De kunne have lavet en... De kunne have gjort et eller andet her. Ikke? Men der var altså ikke bagen nok. Og det var altså, hvad vil sige, brud under udvikling. Det her er også en af tingene, vi godt kan lide, de der seje brud, hvor vi får en advarsel, hvor vi lige kan nå at reagere, inden lortet styrter ned. Anstændigvis skal det siges, det var Kobe, der inspirerede det her, det var ikke dem, der havde designet den. Ja, jeg viser det bare, fordi jeg nyder sådan, når vi har nogle konstruktioner, hvor vi fandme kan se sporen af, at nogen har lavet noget galt, og det passer med det, jeg prøver at forklare jer. DTU, på det punkt, der er DTU noget lort, fordi de har så ualmindeligt velholdte og veldesignede konstruktioner. Jeg mangler altså den der skov af byggeskader til min undervisning, men okay, det kan man ikke forlange, når det er kvalitetsarbejde. Jeg ved det. Ja, der var... Se, rolig nu, rolig nu. Det her var det, jeg skulle huske at forklare jer. Lige 5 minutter til at vise jer, hvordan man udleder en empirisk formel. Og vi kan jo tage den der fra bøjlerne, og hvor vi ved, nu taler vi bare nogle bjælker, der ligger noget armering hernede, der er ikke antydning af bøjler i. Vi har en afstand fra belastningspunkt over til vederlag, som hedder A, vi har en højde B her, og så samler vi nok data sammen til, at vi kan vurdere hver effekt af højde, bredde, trykstyrke, flydestyrke, armeringsmængde, måske størrelseseffekt. I har ikke hørt noget om størrelseseffekt. Normalt er det ikke et problem. Men hvis vi forestiller, at vi tager en cylinder og måler trykstyrke på den, så falder styrken altså efterhånden, som cylinderen bliver større og større. Øger man diameteren i cylinderen fra 10 cm til 1,5 meter, og længden fra 20 cm til 3 meter, jamen, så mister man måske 20% af bæreevnen, eller 30%. Men det der tager vi højde for. Vi tager også lige højde for den der med buevirkning. Hvis understødningspunktet altså ikke er langt væk fra belastningen, men tættere på. Og vi kan jo starte med at samle en bunke data. Og jeg tror her, det er en stakkels PhD'er, der har samlet en 400-500 data sammen. Og så kan vi starte med at sige, okay, ved vi noget? Ja, vi kunne for eksempel tage og plot for skydningsstyrken mod den der A over D. Og nu har jeg valgt at dividere med bredden og højden, fordi umiddelbart ville jeg forvente, hvis bredden blev fordoblet, og højden blev fordoblet, jamen så firdoblet jeg arealet, så firdoblet jeg nok for skydningsbanen. Sådan et grovt træk. Og så har vi set en effekt her. Aha, godt. Der foregår et eller andet herovre. Det udlader jeg lige første omgang. Og så prøver jeg at plotte lidt videre. Jeg prøver at plotte mål for skydningsstyrke, divideret med tværsindrejl, mod trykstyrken. Ah, fantastisk. Bæren vokser, når betonstyrken vokser. Helt som forventet. Jeg har så en korrelationskoefficient her, eller en R i anden på 0,33, ikke imponerende. Jeg kunne gå videre, jeg kunne prøve at sige, så prøver jeg at plotte det mod flydestyrken. Så ser det min sand ud, som om den falder med voksende flydestyrke. Det virker ulogisk. Det kan, efter min sunde mening, ikke passe. Men nu er vi ude efter en empirisk formel, så jeg vælger bare at sige, nå, det er nok ikke flydestyrken, der har en betydning her. Men hvad med armeringsgraden? Den holder, og det er jo noget med armeringsareal, divideret med betons tværsnitsareal. Jo mere langsgående armering jeg har, jo bedre holder det sammen på det. Ja, og jeg ser også en vis stigning her. Nu er det mindst op på R i anden lige med 0,51. Og så tager jeg og siger, jamen jeg havde 2 ting, der betød noget. Nu kører jeg gangen trykstyrken sammen med armeringsgraden. Den vågne studerende her vil sige, hov, armeringsgraden, det var noget med forholdet mellem tværsnitsareal på stål og på beton, ganget med trykstyrken. Det virker da rent pølset. Teorisk set. Ja, totalt pølset. Men rent empirisk, så løfter den sgu til 0,72.
Og så har man gået videre, og så har man sagt, nå ja, hvad nu, hvis jeg regnede noget ud, som så var. Jeg skal lige sige, og det ser ud som om den der stiger med en eller anden potens 0,3051. Vi rundede op til 0,33, det svarer til kubikroden. Og så kan vi sige, nå jamen, nu har vi et nyt begreb. Bredden gange højden gange den her kubikrod er. Armeringsgrad gange trykstyrke, og se hvordan det varierer. Vi ser, hvordan det falder med D. Der er en faldende. Nu ved vi fra forsøg med cylinder, at trykstyrken falder nogenlunde med den her funktion. Altså den falder sådan her. Det passer sgu meget godt. Hvad er så det logiske? Det er, nu ganger vi også med den K-faktor. Nu ganger vi den K-faktor, og så er vi faktisk nede i, at vi har noget med K-faktoren BD gange armeringsgrad gange trykstyrke. Det tager vi kubikroden af, og så skal vi gange med en eller anden faktor. Der får det til at passe. Den faktor har vi fundet. Og det viser sig, hvis vi sætter den til 0,18, og vi sætter 100 inden for her, så får vi det til at passe meget godt. Vi skal ikke sætte K til større end 2, og vi er lidt for sent med at udnytte armeringsgraden, så ikke højere end 0,02. Nu plejer jeg at vælge et offer her. Undskyld, jeg plejer at vælge en frivillig. Så det vil jeg gøre. Hvad er din ærlige mening om sådan noget empiri? Den skal være ærlig, ikke nødvendigvis høflig. Det kommer meget an på, hvor meget data det vil se på. Ja. Så hvis det er et rigtig stort forsøg, så har jeg en rigtig stor forsøg. Ja. Og hvis det er, hvad kan man sige, en det er en meget fornuftig mening. Kunne du være nået frem til en anden formel? Hvis jeg nu havde stået der bare forsøgende uden noget, og sagt, kære ven, kom i næste uge, jeg vil se en formel, ikke? Og den skal passe. Den passer nogenlunde okay. Nej. Jeg tror, helt ærligt, jamen vi kunne have 47 forskellige empiriske formler, der ville være lige gode, altså give lige gode overensstemmelse her, og hvor jeg heller ikke nogen af de andre vil have fuldstændig god relation til den måde, vi ved, hvordan tingene opfører sig. Men altså, du er fuldstændig ret, når der bare er tilstrækkeligt mange forsøg, så har vi en vis sikkerhed for, at jamen, så falder tingene ikke ned. Det her er en af ulemperne ved empiriske formler. Vi skal bruge så helvedes mange. Og hvis vi kommer uden for der, hvor vi har masser af forsøg, så kan det være, at formlen passer. Det kan også være, at den overhovedet ikke passer. Og det er derfor, der for eksempel lige er nogle begrænsninger på, jamen sådan og sådan skal man opfylde. Det her er en af grundene til, I allerede nu har set nogle formler, hvor vi bare har én empirisk faktor på, en såkaldt effektivitetsfaktor. Fordi det har gjort, I kunne huske de der tre formler, de der formler, vi havde for eksempel forskydningsstyrken. De var baseret på sund fornuft, sund teori, simpel teori, og så havde vi én empirisk faktor. Her der har vi faktisk en empirisk sammenhæng og noget, hvor vi siger, at det stemmer ikke med sund fornuft. Men sådan er en fuldt empirisk formel. Og jeg kan sige, at det var den gamle betonprofessor, hr. Nielsen, der leverede den her dokumentation. Det var en af hans PhD-studerende, der samlede det sammen. Den gamle professor har vi stadigvæk glæde af. Jeg tror godt, det er 15 år siden, vi sendte ham på pension og holdt op med at betale løn, men vi ser ham en gang imellem, og han er rigtig god at spørge, fordi han ved utrolig meget. Næsten ligegyldigt, hvad vi leder efter.
Men nu har I set, hvordan man udleder en empirisk formel. I har også set sådan en svag, eller har en svag fornemmelse af, vi kunne godt have nået til en anden eller en tredje formel, der var lige så god. Og empirien har ikke nødvendigvis helt så meget relation til virkeligheden, som vi gerne vil have. Men med så mange forsøg, så passer det nok på den sikre side. Bare vi husker begrænsningerne. Ja. Dagens opgaver. Undskyld, nogle spørgsmål. Ellers lynhurtigt. Dagens opgaver. Det er B1103, spørgsmål 5 og 6. I starter med. Så når I er fløjtet igennem dem, så er det B1106. Og i dag kommer jeg jo lige rundt med nogle skemaer, hvor I godt lige vil have, at I sætter jeres signatur på. Det betyder ikke en skid for karakter eller noget. Men det er bagefter, når dekanen ringer til mig og siger, Per, hvorfor er der ikke flere, der er bestået på dit kursus? Så vil jeg vise ham det og sige, jamen altså, ved du hvad? De folk, jeg så tit, de er i stor hele bestået. Dem, som jeg aldrig så, jamen det er jo typisk dem, der er blandt dumperne. Det her lyder meget banalt, men jeg skal lige have registreringen. Og jeg kommer to gange senere i løbet af kurset. Og jeg ved, jeg kan også afsløre, jeg ved, at de folk, som er der hver gang, har en ret lav dum procent. De folk, jeg ikke ser, og de er jo ikke til stede i dag, de har en ret høj dum procent. Sådan er livet. Ja, gå og lav noget.